under jeres firma, som I synes spændende, radikal, interessant, sjov, et eller andet. Hver især. Så I skal jo så tage en for en af de tre her. I skal tage en for en af de tre tavler. Tag en idé, I synes, der er virkelig interessant at arbejde videre med. Ja, ideen er faktisk god, fordi man kan godt have mange sådan nogle træfolde nå fast i 4 huller, hvis det skal være. Ja, vi er ved at få idéerne op. Men de er altid mange idéer, det er godt at se. Lige nu er grupperne så i gang med at give udvalgt nogle idéer, som de skal videreudvikle på, så de kan præsentere dem senere hen i forløbet, så vi virkelig kan se, at de går lidt i dybden med idéer her, de er gennemarbejdet. Så de har nu valgt nogle interessante idéer, de skal arbejde videre på her. Og så kan den variere meget alt efter bredden. Det er sådan set bare det. Vi skulle lave et nyt spulehåndtag, og den skal kan låses, sådan at når de slæber frem og tilbage, så kan det ikke gå op. Så kan den åbne og lukkes flere veje. Jamen, jeg har fået lov til at bruge min viden i forhold til nogle virkelige problemer for virksomheder. Jeg føler lidt mere meningsfuldt til meget af det praktiske arbejde, man sidder og laver i skolen. Ja. Så det er generelt meget rart, at når man kommer ud og diskuterer med nogen, så kan det godt være, at vi har alle mulige teoretiske løsninger på det, men lige snart vi stiller det over for dem, så kan de hurtigt sige, at det her det kan vi ikke bruge, eller det her det er faktisk interessant at være videre med. Og nu har vi oplevet, at begge virksomheder rent faktisk kan bruge det her, de her underlige idéer, vi kommer frem til noget, så det er super fedt, at vi muligvis har hjulpet nogle virkelig virksomheder med nogle problemer, som de har. Du har så været med på den kreative platform i dag, kan man sige, kursus om det. Ja. Og du har deltaget som repræsentant for en virksomhed, og du har deltaget sammen med en del studerende her fra Aalborg Universitet. Og I har prøvet at udvikle eller videreudvikle et produkt, som I arbejder med sammen med de studerende. Hvad føler du, at du har fået ud af dagen i dag? Utrolig mange nye muligheder. Ses på en helt anden måde, end det vi normalvis har gjort. Nye måder at tænke på. Nye materialer. Ja, menneskerne, der har... De studerende, vi har mange med, der har jo været... Jeg kommer fra helt andre grene. Så det vil sige, at det vi normalvis går og tumler med, det er jo helt anderledes måder at se på. Så det har været fantastisk, det synes jeg. De løsningsforslag, vi har set, det er jo baseret på et samarbejde mellem økonomer og forskellige typer mennesker. Og det har været rigtig sjovt. Så du har reelt fået et produkt med hjem i dag, du kan bruge, føler du? Det har jeg. Jeg har fået et konkret produkt, som jeg skal arbejde videre med for forhåbentlig at få det sat i produktion. Og så, som sagt, de kreative sider har vi jo fået med. Det har været rigtig sjovt. Ja. Så jo, en rigtig god dag. Det er godt at høre. Tak for det.
you.